It's drama. It's complicated. It's the making of some movie. Hej Kylle. Kan man overhovedet se det? Okay, gangster. Ja, det er det vigtigste. Så er jeg. Okay. Så gå lidt i baggrunden. Skal den over? Ja. God workout. Ej, så har jeg ikke noget. Det er nogen specielt. Ja. Nå. Jeg kommer i hvert fald og joiner jer. Pas på den cola derovre. Så, den er i gang. I kan bare... Hvorfor er det så? Inden du er slet ikke inde. Og man kan slet ikke sætte, at du står på to igen. Nej. Ej, I skygger for. I kan ikke se Eiffeltårnet nu. Tag den her. Byen laver mega skygge. Ja, Ej, det duer altså ikke, for der kommer også sådan ordentligt. Altså skyggen fylder halvdelen af billedet. Jo, dybt alvorligt, det er helt stort. Sådan. Nu gør den ikke. Nej, det er rigtigt. Kan vi se den? Du kan ikke se en paraply. Vi stopper med den. Ja, tak. Lad os smide den. Nej, jeg ved det. Jeg bliver bare ved med at smide en burger her. Så. Du skal tage en burger. Og Stig skulle også have sin nøgle, så havde han ikke 2 stykker. Next one. Skal du igen, Kylle? Optager, ikke? Men du er ikke ordentligt inde i billedet. Vi tager din nummer. Flyt dig, kylder. Okay. Det passer ikke til mit tøj. Så skal du gøre med din finger. Og så foreslår Er det ikke der, man gør sådan noget der? Så foreslår jeg, at vi tager telefoner frem, der er så Jeg billeder. kan ikke se dig. Man kan ikke se dig. Det er jo bare en forælden. Fuck, det er så sjovt. Det er mere bøger, det er godt. Specielt hvis de troede på, at vi rent faktisk havde været der før. Fuck, det havde været sjovt. Ja, hvis de bare troede, at vi bare rejste rundt for at lave den skide film. Det kunne de ikke finde på. Så mange penge har vi i Danmark. Ej, skal vi bare skrive det? Vi har så mange penge i Danmark, vi faktisk har mødt alt, eller har været et sted. Optag nu. Så for fanden. Sig hej, Ellen. Hallo. Man kan ikke se I tegner. Velkommen til 7. klasse. Hvor er der et lig? Fuck, en lortetus P. Ja, det får jeg også. Okay, vi gør en mørk ind, hvor vi åbner en cola og resten med papir. Freja. Går det godt? Kan jeg gå sådan opad? Og så stopper også en pause. Og så lige være lidt sådan kammeratlig eller et eller andet. Det er muren, ikke? Ja, det er sådan ordentligt sejt. Kom nu, den burger. Den burger! Du skygger på begge børn. Hvor vigtigt er det? Op med burgeren. Op med den. Show your burger. Var det en, der havde en nøgle? Ja, Jo, det var også det vildt som opdagede, ikke? Haps. Du skal længere ind. Gør noget. Bare gør noget, så klik. Er nu skyggen? Er skyggen ikke med nu? Skyggerne er Jo, med. skyggerne er med. Jakob, længere ind. Fremad. Fremad. Jakob, ind! Hej! God film. Skide godt. Jeg var helt glad, da jeg så den. Det var godt. Skal vi ikke lave en trailer for den også? Tænk så godt kældet hvad? Au. Jeg fik lige en hånd i klemme i den her lampe. Vi har fundet et trump. Hvad nu, Kyl? Where are we going? Jeg ved ikke, men jeg har fået en nøgle. Okay, jeg er ved at dokumentere her. Ellen. Shit. Ja, jeg ser skyggen. Skål med. Nej, det kan du ikke Skål med filme. flammen. Ikke, undskyld. Skål med flammen.
Flammen, ikke hovedet. Hvis cola er det her. Hvis cola er det. Okay, skal vi sige, det var det? Kom med en udtalelse om, hvad du laver lige nu. Ja. Hvis du, jeg ved ikke, om du er med i billedet. Det var du. Ja, okay. Skideskørt. Ja. Au, min arm. Glæder jeg til min svensker. Ja. Og robot. Den kommer bare ikke med i selve, men den skal med i fraklip. Vi laver altså sådan en fraklip-scene. Det bliver fedt. Går vi ikke bare ind med det her? Ellen, til højt kamera. Hej. Igen, Ellen. Hej! Fuck dig, dit svin. Skal vi lige tage den her med? Svin. Hun er et Hvis du svin. nu, ellers så sæt den der. Hvis jeg lige tager Hun er et den. lille svin. Hvor det ærgerligt, at de har lavet en lille kantine om til det. Vi får støvmus. Vi får svedperler. Det er sådan, at der er nogen, der altså, er på ryggen. Jo, vi skal bare være totalt Slår jeg på ryggen best friends af- alle sammen. Okay, jeg vil være over til siden. Jeg vil også gerne have trykket en eller anden. Jeg optager. Nå, den optager. Jamen, vi skal bare stille er op. vi alle sammen mindre? Ellers så, kan du tage Line på ryggen? Vi kan jo ikke Jo, skal vi lige se. Vi venter den lige Den op. optager. Ja, vent lige op. Optager den. Ja, bare lige vent op. Glider ned. Ikke den vej. Den vej. Kan du mærke det? Bare sådan, vi kan se, hvad der sker. Vi skal have lys igen. Det skal jeg lyse til. Jeg håber det. Ellers er det nat. Jeg vil også have hue på. Er jeg den eneste, der skal være her? Wow, det er ikke alle, der er med i hvert fald. Nej. Nå, men det er fordi, Det er ikke helt rødt. Ej, prøv lige at hive. Prøv lige at hive. Ja, der er wifi på nu. Du er helt våd. Jeg vil gerne lige herude, sådan en ligesom... Okay, det må du så gerne. Hvor skal jeg placere? Så hvis du læner dig skal frem, så er jeg med. Jeg kommer ned i knæ. Ned i knæ. Ej, så er Jacob ikke med. Jeg vil lave den her. Sådan her. Kan vi ikke rykke den Er vi længere med? ud? Men du Hvordan? kan lige rykke kameraet lidt Hvordan? længere ud. Hvordan skal mig fejre? Det skal jeg op over, inden det kunne være fedt. Eller, Man kan ikke se jorden. Jo, okay. Ej. Prøv at ramme tilbage, ellers. Nej, men det kan man ikke, vel? Det skulle da egentlig lige meget. Kan man se kanten? Det du ikke. Nej, det kan man ikke. Altså, det er jo bare en stor skærm. Nej, kom P. Jeg kan rykke min hund lidt op. Det er lige lidt meget. ej, det er bedre med. Skal jeg jo så åbne den her, eller hvad? Skal vi ikke bare have den med papir på? Det skal nok fodre. Hvem holder colaer op? Hvor er jeg for fanden? Cola. Jeg skal nok drikke alt det der. Det er som om, vi altså var kæmper om at være. Skal jeg den, Celine, tage den lige eller andet? Bare sådan lige for at vi er totalt frøjnte. Jeg vil godt. Man kan jo ikke se det her lortebillede. Overhovedet ikke. Jeg glider med. Work up, anyone. Fuck, ja. Nej. Tag en bid. Hvorfor kan du tage en bid? Jeg tror, vi tager en bid. Foder fra jer. Hvorfor er det ikke, man kan have en bid? Svin. Så tager jeg den her, der. Jeg falder ned. Så tager jeg den her. Kan man se den? Kan man slukke tavlelyset?